Så spiller man den. Hej med jer. Hvor den sidste? Jeg kommer hen. Lille Harry. Lille Doris. Vanny. Hvor er det, jeg siger det? Hov. Hvor skal du hen, lille mand? Goddag, goddag. Jamen, goddag. Hov, der er en der derovre. Vanny. Vi skal have jeres legetøj ud fra hjemmefra. Ja. Goddag, goddag. Jamen, ja. Hvad skal du komme af min fod? Din lille bandit. Nej, lad nu være. Lad nu være. Au. Hvad nu? Ja, den er våd, ikke? Hvad laver du derovre? Bolle. Goddag, skat. Hovs. Hej, bror, mand. Hej, skat. Du var lidt sådan. Nej, du må ikke spise de her, de er store. Alt for store til jer. Ej, hvor er du altså lækker at se på. Må jeg lige se dig? Nej, det skal du ikke. Han er rigtig klog. Men han tog min ledning. Så. Rigtig klog. Forestil det der hår, du får så. Hvad spiser du? Jeg tror, han begynder at spise morens mad. Nej! Se der. Nej! Det er Doris. Doris, hold nu op. Nej, ikke dig. Ikke dig. Nej. Nu bliver det først rigtig sjovt. Jeg har lige filmet i 2 minutter. Nu skal vi i gang med kosten, kvinder. Og det vent lige lidt. Hvad er halv? Må han godt det? Man kan jo ikke spise de der. Så. Se. Lut. Hav. Så det er ikke mig, der skal være interesseret. Se. Yeah. Hvad laver du derovre? Hvor jeg tror, Doris hun... Hun skal et eller andet. Nej, men hun spiser et eller andet. Hvad er det, du spiser? Hvad er det, du spiser? Se, gå nu over og leg lidt. Vanny. Hvad er det, du spiser? Så, gå over og leg lidt. Doris. Jeg fejrer hende lige op ad bakken også. Vanny. Din lille... Nej, lad du være. Au. Så. Vanny. Hej, Doris. Hej, Doris. Hallo I to. Så